Men man bestemmer jo selv, hvad der er i opposition. Ligesom man selv bestemmer, hvad der er rabiat, eller hvad der er fundamentalistisk. Men hvis du drager sig det, der er på kanten, så kan du opsøge det og se, hvad det er, du vil. Eller hvad det er, du skal. Hvad er det? Hvad? Lyd? Ah, brandbilen. Han var så energisk som barn. Han hoppede op på minicyklen. Det er hans mor, vi hører. Jeg skynder mig afsted, for brandbiler venter ikke. Og det er ham som barn. Han har fundet ud af, at de fleste brænde starter omkring spisetid. Ja, så han sluger maden og stikker af. Det er ikke i orden, har jeg sagt til ham. Aftensmaden er den tid, vi har sammen. Ham og hende. Men når brandbilerne når frem, så slukker de sirenen, og så kan jeg ikke finde dem. Jo, du kan. Spis nu op. Kun hvis der er røg og ingen vind. Røgsøjlerne viser vej. Det er derfor, han skynder sig. Og den lille cykel hæver ham mod himlen. Og i sin lille kuffert, der har han sit grej, sit lup og sådan. Han pakkede altid grundigt som barn. Han havde altid sit kamera på sig, sin stemmeoptager, to små kive, en flaske vand og sit kompas. Altid kompasset, når han rejste ud i verden. Jeg chantede for ham hver dag. Namjo Rinkekyo. For en sikkerhed og lykke. Især da han begyndte at besøge moskeen dagligt. Jo, men altså, prøv lige at høre. Det er jo et valg, ikke? Et valg, der baserer sig på frygt. Siger forfatteren. Det er jeg ikke sikker på. Hvad hvis det ikke er? Svarer imamen. Jamen, hvad skulle det ellers være? Altså, for mig findes Gud ikke. Din Gud er tvivlet. Ja, det kan du godt sige, men den kommer med en pris. Jeg vælger at tvivle, fordi jeg ved bedre. Forfatteren tror ikke. Han ved. Tror han. Men hvad nu hvis? Hvis Gud findes. Prøv lige det her eksperiment. Prøv at forestille dig, at Gud er i alt. Han er i det der glas vand der. Han er i den her egetræsplade. Han er i brødet, der skærer. Han er i musikken. Og prøv så, bare for et øjeblik skyld, bare for eksperimentets skyld. Prøv at forestille dig, at han udfylder alle tomrummene. Og jeg ved, du mærker tomrummet. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Jeg er til, og derfor vil jeg bare eksperimentere. Prøv at høre, der er masser af tomrum. Giv det en chance, vil du? Men den kan jeg godt overleve, tomrummet. Og sådan går du og overlever dag for dag, fordi du dag for dag taber troen på gulvet. Jeg vinder tvivlen. Jeg taber tvivlen dag for dag. Okay, men din usynlige ven i det høje, han findes altså ikke bare, fordi du har brug for, at han findes. Fordi du ikke tør tvivle. Og han ikke findes, heller ikke fordi du har brug for, han ikke findes, fordi du ikke tør tro. Jeg vil ikke engang få dig med på eksperimentet i kort øjeblik. Nej, for helvede. Okay, her er dit dilemma. Det er det eneste, der er. Og der er kun det ene. Altså, skal du holde fast og forblive den, du er, eller skal du give slip og forandre? Er du med? Nej. Ja. Okay. Altså, du kan... Et... Find ind til din tro på dig selv og være loyal og dedikeret over for dig selv, sådan som du er, eller du kan. 2. Find ind til din tvivl på dig selv og giv efter for ønsket om at forandre dig væk fra dig selv. Okay, det tror jeg godt, jeg forstår, men altså... Så du kan altså hade dig selv og forandre dig, eller du kan elske dig selv og forblive den, du er. Ja, den er jeg med på. Ja, men hvad nu, hvis der er en tredje mulighed? Har du fundet ud af, hvad du skal kalde dit stykke?